Så kommer Malia Sofia hjem fra deres farmor og farfar. Hey, det skulle jeg lige. Nå, undskyld. Hvordan er det gået? Det er gået fint. Har det været sjovt? Ja. Nå, jeg synes ikke. Har I ikke fået skiftet tøj? Jo. Nå, det kan være, at farmor slet ikke set, at I har fået rent tøj med til næste dag. Det havde vi. Nå, det gør heller ikke noget. Det er helt fint, hvis farmor synes, I skulle have det samme på igen. Så er I jo fine til i dag, for vi får også gæster i dag. Har I set, hvor fint jeg har pyntet bordet? Ja. Dernede. Så kommer nogle af vores gode venner fra Ringsted i dag. Jeg tror, Carla har savnet jer. Ja, men det kan mig helt over. Ja. Og prøv at se de her popcorn, ikke? De blev altså tilbage fra i går, da vi var i biografen, så sagde jeres far, skal vi ikke bare tage med hjem til Amalie Sofia, for vi kunne ikke spise mere. Amalie, vil du ikke åbne jeres cola? For nu glæder jeg mig til at høre om alt, hvad I har oplevet hjemme hos farmor og farfar. Har du glemt det, Sofia? Nå, kan du huske det, Amalie? Ja. Jeg tror også, jeres søde fans vil høre, hvad jeg laver. Den kan Sofia få. Så kan du åbne den anden. Den er dejlig kold. Så kan du fortælle, Amalie. Åh, pas på, skat, hvis den bruser. Nå, kom med den, skat. Ja, det kunne du ikke gøre for. Det var ikke mig. Det var ikke med vilje. Jeg gør lige sådan her. Det var den der. Sådan. Det er som om, den var husket eller noget. Det kan også godt være. Nå, nu må I jo fortælle helt fra starten, hvad I laver, for far kom ud med jer. Jeg er så spændt på at høre. Jeg vil så gerne høre det hele. Og så skal jeg fortælle, hvad vi laver bagefter. Så var det, at vi gik ovenpå, og så var det, at vi tog hele kassen med ned. En kasse, og så var det, at vi syntes, at vi skulle spille Ludo, og så spillede vi Ludo. Og så at vi holdt en pause, og så var det, at og så begyndte vi på Ludo igen. Og så var det, at vi skulle spise aftensmad. Kig på mig, mens du taler, skal. Og så var det, at vi fik pizza til aftensmad, og så spillede vi Ludo. Jeg elsker pizza. Og far snakker om, at farmor havde bagt en kage. Så fik vi også pizza til frokost. Ej, hvor lækkert. Jeg elsker pizza. Ej, hvor er det hyggeligt. Og hvad med klodsmajor? Blev farfar klodsmajor? Nej. Jeg havde glædet mig til at se om farfar. Eller høre om farfar var blevet klodsmajor. Blev det dig, skat? Det gør jeg altid. Nå. Og nogle gange bliver det dig. Ja, jeg har også prøvet at blive klodsmajor. Jeg skal se, er det ikke nogle meget gode popcorn, selvom vi gemte dem fra i går, da vi var i biografen? Ja. Nå, Malia og Fia, vil I høre, hvad jeg har lavet med far? Ja. Altså, først så kørte Thomas, Amalie og Sofia ud til sine forældre i går. Og hvad lavede jeg så imens? Jeg har sikkert ryddet op i huset og ordnet vasketøj og skrevet blog. Jeg skriver blog hver dag. Og hvis I gerne vil følg med i, hvad jeg skriver om en blog hver dag, så kan I finde den på YouTube. Er der faktisk noget, hvor der står blog, I kan trykke på. Og ellers kan I gå ind på min Instagram, Smilende Sanne. Og der må I også meget gerne følge mig, hvis I har lyst. Eller på min Facebook, Smil det smitter. Der må I også gerne følge mig. Men der har jeg noget link til min blog, I bare trykker på, så kommer I derind. På Instagram står linket op i min profil, op over alle billederne, hvor der står www.sandavillefamily.dk. Så ryger jeg også ind på min blog. Nå, det var nok om det med min blog. Da Thomas kom tilbage, så hyggede vi, og vi lavede laks til aften. Vi fik laks og salat, og ja, det var faktisk rigtig lækkert. Og så kørte vi i biografen på Ros Tov, hvor vi så den bedste film, jeg længe har set. Det var en musical. Den hed The Greatest Showman. Og den var simpelthen så god. I starten, da vi sad der med vores popcorn og cola, så skulede jeg lidt til Thomas, fordi han ved, jeg ikke er så vild med musicals. Men så, vent lidt, Sofia. Men så opdagede jeg bare, hvor god den var, og alle de sange, og jamen, vi blev så rørt, vi endte med at sidde med tøj i øjnene begge to. Så det var bare den bedste film, den skal I tage ind og se. The Greatest Showman, den går i biografen nu, og den er simpelthen bare så god. Og sangene og kærligheden og eventyret og magien, lige alt det, jeg elsker. Så tog vi hjem. Vi hører efter, hvad jeg siger til jer. Det er altså jer, jeg også fortæller det til. Nå, men så tog mig og far hjem bagefter. Og tænkte, så vil jeg gerne se musical til. Så fik vi en breezer, og så hyggede vi lidt, og så sov vi længe næste dag til kl. 12. Så det var lidt vildt. Vi sov også først kl. 2 om natten. Vi skulle rigtig nyde alenetid, mens pigerne var ude til deres bedsteforældre. Og så i dag er Thomas ved at hente mig, og jeg dække bord og ude at handle, fordi vi skal have gæster om lidt. Og nu er vi her. Det var lidt om vores weekend. Nå, jeg tror, at hun har savnet sin far. Det tror jeg. Åh, har du savnet far, skat? Ja. Sofia, undskyld. Jeg var bare lige ved at fortælle, hvor søde fans og jer noget. Nu vil jeg gerne høre, hvad du sagde. Jeg har glemt det. Sofia, det siger du hele tiden. Så prøv lige at tænke dig om, hvad du gerne vil sige. Jeg har ikke glemt det. Hvad var det så? Det var det. Og til sidst så var det jeres øjenløber i vand. Ja! Har du været inde og læse min blog? Nej. Nej, men det er rigtigt, mor og far sidder og hylede på grafen, fordi filmen var så god. Wee! Det er simpelthen så sødt og romantisk. Er mor og far fjollet? Ja. Har I nogle følsomme forældre? Ja. Det har jeg vist. Nå, men... Jeg elsker dig, Sofia. Elsker du godt mig, Sofia? Jeg tror da, det var rigtigt, jeg savner din far. Hvad med mig, Sofia? Jeg elsker også dig. Tak, skat. Åh, Malle, det er altså ikke kun Carla. Hver gang Amalie kommer hjem, det er lige før Carla kommer i første række. Har du savnet din mor? Og min hund og min far. Ja. Jeg har ikke haft alene tid, for jeg har også haft hunden. Vi har også haft Carla. Jeg er helt alene tid, har vi altså ikke haft. Men... Carla er savnet at have nogen at lege med. Og ved du hvad, I glemte at fortælle noget, Sofia? Hvad er det? I glemte at fortælle, far havde bare kage. Ja. Var det ikke en god kage med kokos på? Jo. Fordi at far, han var inde for kaffe, da han afleverede jer. Og så sagde far, at han fik kage med kokos. Og så var det, at Sofia ikke kunne lide kokos. Og så kagen også, og var det... Hun fik en anden kage. Med rosiner i. Nej, det var ikke den. Nej, det var ikke den. Nå. Det var den der, hvor der er sådan noget brug, sådan noget hvidt glasur, og så er der også sådan noget grønt nede i bunden. Nå. Er det ikke den der stregkagen? Stregkagen? Ej, Sofia, vi ved ikke, hvad du mener. Det er den der. Nå, en stang. Ja. Åh, ja, med rosiner. Et wienerbrødstang med rosiner måske. Ja. Nå, det var sødt af farmor. Der var ikke rosiner i. Nej, men det var sødt af farmor at finde noget andet kage. Altså, jeg kunne godt lide kagen, Sofia. Undskyld, jeg sidder på dig. Men Amalie, farmor har været så sød. Farmor har været så sød at give far kage med hjem til mig og far. Så jeg fik smagt kagen. Carla og Amalie. Ej, jeg savner hinanden. Fik I brugt nogle af de ting, I havde med derud? Ja. Hvad med skole-iPad'en? Ja, der er ikke noget strøm på, så... Nå, men hun havde også fået opladeren med. Ja. Jeg håber, jeg husker det hele. Hun har brugt det hele. Vi havde lavet en video, hvor at vi brugte det der klods med, og faktisk så videoen. Det var det der... Som dominobrikker? Ja. Så de væltede? Nej, må vi ikke sørge med afbrikkerne? Kan du hente den, så kan jeg søde fans? Nå, så må vi vise det i næste video. Så kan de se, hvad I laver derude. Kan du ikke lige høre, at den er grov, og så siger du, kan vi så ikke lige se den? Jo, undskyld. Jeg må lige skrue op for mit høreapparat. Ej, jeg har ikke noget høreapparat. Jeg driller, Malle. Du driller. Og hvad havde I mere med derud? Jeg havde bare Bruno med ud. Leger du med hunden? Den der hund, du havde med? Det er Bruno. Hva? Og vil I ikke lege lidt med Carla på gulvet, så kan jeg optage, mens I leger med Carla? Prøv at tage noget lege til. Hej. Sofia, jeg helt glemmer nu, det du er. Også dig med. Så kan jeg optage. Jeg tror, Carla savner at lege med jer. Jeg tror virkelig, den har kede sig lidt. Ej, du må ikke bide deres nederdel, Carla. Sofia, kom herover, så kan jeg ikke optage jer. Godt, lidt længere hen på tæppet, Malle. Sådan, Sofia. Sådan. Nu kommer hun. Gå lidt tilbage, Pia. Sofia, hun går helt som foran. Nå, det gør ikke noget. Der sker ingenting. Det var dig, der gik ind i mig. Prøv at kalde mig. Hun kommer lige om lidt. Så gå lidt. Mig. Nej. Så gå lidt tilbage og kald på Carla, så ser vi, om Carla kommer. Carla! Kommer hun ikke? Så løb lidt tilbage, Malle. Så kommer hun. Ja, dernede. Hun vil rigtig gerne lege. Er det dejligt at være hjemme hos mor og far igen, Amalie? Ja. Jeg ved ikke engang ret kalde på dig. Nu skal man sige, Carla. Så kommer hun. Fik jeg set tegnfilmen? Ja. Ja. Men bare ikke op i sengen. Nej, ned i stuen, ikke? Der var noget andet, så var det, at vi læste historie. Nå, læste I Carlsen på taget? Ej, hvor godt. Den er så hyggelig. Og vi måtte kigge lidt i bøger. Og så spiller vi lidt på iPad. Okay. En lille smule. Var det, I skulle sove? Fandt farmor nakkjolerne? Ja. Så sov I bare i nakkjoler? Ja. Åh, men så har hun nok også set det andet tøj, der er med. Carla! Gør det ondt? Nej, jeg driller bare hunden. Carla! Se lige her, hun kan stå på to ben. Ej, hun kan gå rundt på to ben. Det er sjovt, Malle. Prøv at køre på en lille hen til den side, så kan det være, hun går på to ben. Der er jo nogen, der kan få deres hund til at gå på to ben. Det kan jeg. Så må hun et menneske. Hun går sådan. Og hendes poter, så holder hun med hendes hænder. Ej, hun bider. Hun må bare helst ikke blive hul, jo. Se, hun kan stå på to ben. Ja, ej, du skal lige passe på. Skal det ikke, hun bider hul? Ja, hun prøver at se, hun kan stå på to ben. Skal vi ikke lige gå ind og se, hvad Sofia laver, så I kan blive gode venner? Jeg bliver her. Okay, jeg henter hende. Men ikke lad en bide mere af dine strømpebukser. Så kan jeg også lige vise bordet. Der er altså ikke kommet bestik på endnu. Så... Sofia? Gynger du? Sofia? Vil du gerne være med i lejen? Nå, skal jeg gå med ind i stuen, så I kan blive gode venner? Ja, så kom til mod hånden, så går vi ind og finder ud af, det skal. Kom. Sofia, vil du ikke tænde lyset rundt omkring? Jeg ved ikke, om Amalie lige har lyst til at komme ind til dig, skat. Jeg tror, vi kunne gå sammen ind i stuen. Tænder altså lige noget lys. Nå, det kunne man ikke. Hold da op, hvor du gynger. Kan du sige hej, hej, Sofia? Hej,